Jo, stop. Okay, så lad os se på teksten. Så prøv at se. Okay. Hvad er det? Er det fransk, eller hvad? Prøv at se her. Første kigger du der. Bup. Så at se her. Og så bliver det farve. Det er magic. Det er magic. Nå, du skifter farve. Nej, det er magic. Okay, nu ser I, jeg lægger det her i YouTube. Men nu ser I måske verdens bedste kok. Han har lavet det ultimativt lækreste mad i dag. Nej, og det er Krogsgaard, hvad hedder det? Christian. Han hedder Christian Krogsgaard, og han kommer fra Frederiksværk, nær Asserbo. Hvem er det? Det der, det er Kjær. Det er verdens bedste. Og det her, det er Tina. Det er bare hende, der ikke er uafhængig. Omgang. Det er til YouTube. Ja. Og... Ej, så lad os se den der dans. Skal vi snappe den? Nej, der er ikke så meget kommet. Og han gjorde... Han har aldrig set noget lignende. Hvad er det, der foregår? Jeg ved ikke, det der er seksuelt. Nej, men tøser, come on. Kom nu. Det her, det er et realistisk bud på samfundets kommende intellektuelle både. Han snakker ungdomshus, han laver mad, og så er der lille tissemand. Det er virkelig alternative sager, vi kommer op med her. Ej, det skal man ikke så fange, fordi faktisk så er den lille, eller ej, det er den ikke, men altså i forhold til hvad jeg har mødt, så er den ikke pisse stor, Kasper. Det er den ikke. Den er mere sådan her, men så er den til gengæld kroget. Jeg kan godt fortælle, at kroget står kroget. Man skal ikke gøre, som man gør sådan. Aldrig har jeg tændt på en mand, som jeg har tændt på Kasper, og jeg har immer væk mødt nogle mænd, så det er godt. Men hun er ikke med mig nu. Ikke nu.